Roman Connection 1. Mit navn er Carsten Michaelsen, jeg er museumsinspektør her ved Odense Bys Museer. Jeg er i gang med at lave en udstilling her i den her rodebutik her, der kommer til at handle om Romerriget og Sydskandinavien i jernalderen. Især selvfølgelig med fokus på Fyn og det forhold, som fynboerne på det tidspunkt havde med den romerske verden. Det bliver Gud med Lundeborg, der heroppefra bliver det mest vigtige område i udstillingen. Og ellers så kommer det til at handle om, når vi kommer ned til Romerriget, især de grænsenære egne. Og det vil være en udstilling, der viser, hvor to forskellige verdener de mødte hinanden i den her periode. Og forskellige, det var de virkelig. Rom og den antikke verden var noget med lys, det var veje, det var civilisation. Man havde guder og statuer, i virkeligheden på mange måder en verden, som den vi kender os omkring os i dag, med byer, der også minder lidt om de byer, som vi har i dag faktisk. Hvorimod sydskandinaverne på det her tidspunkt, ja, de boede i lerklinede huse og var underlagt et noget køligere klima end det, man kendte nede i Romerriget. Det er de to verdener, udstillingen den vil fokusere på, og hvad der sker, når sådan to verdener de mødes. Der vil være fine ting fra Rom, der vil være glas, mosaikker, bronzekar, kasseroller, ting, som var hverdagsting i Romerriget, ja, dem finder vi faktisk også i mange tilfælde heroppe sydpå i Skandinavien, i det fynske område blandt andet, er der gjort rigtig mange fund af romerske genstande, men her der får de en helt anden betydning. Her bliver det til gravgods, og det bliver til statusgenstande, som har været med til at tegne tidens elite og været med til at forme den måde, samfundet så ud på. To verdener, der mødes, Roman Connection, Rom og Sydskandinavien i jernalderen. Udstillingen, særudstilling, åbner lige op til vinterferien i 2015, og vil så stå her på museet de næste 8 måneder og lukke igen ultimo august 2015.